Jeg vil vise, hvordan du kan arbejde med ETCOM. Når du over fra dit flexrum, eller eventuelt holdrum, har klikket dig ind i ETCOM, altså brugt ETCOM-linket, så vil du havne i en side, der ligner det her. Det kan godt være, at det er Flex Matematik B eller A, du havner i, men man kan altid vælge det rigtige hold heroppe. Materialet i ETCOM det er organiseret i det, der hedder forløb. Og forløbene de ligger hernede, og der er et forløb for hvert modul på Flexen. Så man starter med modul 1 og klikker sig ind. Og i det her tilfælde så har jeg faktisk arbejdet mig godt igennem, så jeg vil bruge et andet forløb som eksempel. Så jeg klikker lige tilbage, og så vælger jeg geometriforløbet. Et forløb i ETCOM består af et antal materialer. Det her det er et materiale, som består af forskellige elementer, som videoer og noget interaktivt og nogle quizzer. Og der ligger flere materialer her nedover. Det kan godt være, det ser lidt anderledes ud for dig, men der ligger flere materialer i hvert forløb, og så tager man dem i rækkefølge. Så jeg klikker mig ind på det første materiale. Og så starter jeg med en informationstekst her. Det kan jeg også se her, bogikonet, det er noget tekst. Og så kan jeg klikke mig videre, enten hernede i på pileikonet. Så klikker jeg mig videre til en video. Det kan jeg også se på trekantikonet her. Og videoerne i ETCOM, jamen det er der, hvor stoffet bliver gennemgået. Kernestoffet, det vil sige det helt grundlæggende stof, det som alle skal igennem, det bliver gennemgået på videoerne her i ETCOM. Så det er vigtigt, at du ser dem. Det er ikke nogle meget lange videoer, men det er nogle vigtige videoer. Så klikker man så videre til det næste element, og i det her tilfælde, så er det en interaktiv GeoGebra-konstruktion. De her konstruktioner, det er ikke nogen, som du skal aflevere. Det er nogen, der er tænkt til, at du kan eksperimentere med stoffet og lære de faglige pointer via selv og gøre noget. Lige det her er en slags film, så der er ikke så meget, man kan gøre. Jeg tror, man kan trække lidt i trekanten, men ellers ikke noget. Så jeg trykker mig videre til den næste, som også er en interaktiv GeoGebra, som ikke er så voldsomt interaktiv. Så kommer der en film, og nogle gange, sådan som nu, så oplever man, at filmen ikke rigtig vises. Så kan man bare klikke på, eller lige genopfriske siden, så kommer filmen frem. Så ser man noget om højder i trekanten, og så kommer der en quiz. Og den handler om at genkende forskellige trekanttyper. Jeg kan se, der er kun et enkelt spørgsmål i den her quiz. Og jeg skal finde ud af den trekant her, om det er en retvinklet trekant, en ligebenet eller en stumpvinklet trekant. Men jeg kan se, at det er en ligebenet trekant, og så klikker jeg på tjek svar. Og så kan jeg få noget feedback på det, jeg har svaret. Og så kan jeg klikke på næste spørgsmål, selvom der jo kun var et spørgsmål, så er det her en slags evighedsquiz, fordi at hver gang jeg trykker på nyt spørgsmål, jamen så kommer der en ny trekant. Jeg er nemlig i det, der hedder træningsmode. Jeg er ved at træne. På et tidspunkt, så skal man i hvert fald som flexkursist også tage quizzen. Det viser jeg lige ved en quiz længere nede. Så jeg klikker mig videre. Der kommer noget mere video her. Jeg genopfrisker lige siden, så jeg kan se den. Og så kommer der en quiz hernede om ensvinklede trekanter. Jeg kan træne den, og jeg kan tage den. Og det er en god idé, inden man tager quizzen, at man træner den. Så når man er sikker på, at man har forstået det faglige indhold. Fordelen ved at træne quizzen er også, at man får umiddelbar respons. Jeg kan jo nu her svare et eller andet. Jeg skal finde skalafaktoren, og hvis jeg nu bare skriver et eller andet tal og siger tjek svar, så får jeg at vide, at mit svar var forkert. Og jeg får også noget feedback, der hjælper mig til at finde ud af, hvordan jeg kan beregne det rigtige svar.
Og så kan jeg fortsætte med at se på det næste spørgsmål. Og der kan jeg også bare svare et eller andet. Det var så heller ikke rigtigt. Og hvis jeg går videre, så kommer jeg faktisk frem til et nyt spørgsmål. Selvom der kun er to spørgsmålstyper, så dækker det altså over uendelig mange træningsspørgsmål. Hver gang jeg har svaret på et spørgsmål, så får jeg altså feedback. Når jeg tager quizzen, så kan jeg ikke træne den længere. Men så kan jeg jo aflevere den som en del af min forpligtelse på Flexen. Så er det altså en god idé, at man lige sidder med noget papir og blyant og lommeregner ved siden af, sådan at man faktisk kan regne den her lille opgave ud. Så nu vil jeg lige regne ud, hvad svaret er. Det er 0,6, og så skriver jeg 0,6, fordi man skal huske, at det er decimal punktumnotation, som de her quizzer bruger. Læg mærke til, at nu fik jeg ikke noget feedback, fordi at jeg er i gang med at tage quizzen. Jeg er ikke ved at træne den. Så skal jeg svare på andet spørgsmål. Nu skal jeg beregne længden af siden B1. Jeg kan se i spørgsmålet, at jeg her faktisk godt må indtaste regneudtryk. Så det kan jeg jo gøre, bare for at vise, at det også nogle gange er en mulighed. Og så skal jeg aflevere quizzen. Så får jeg en respons her, når jeg har afleveret, at på det her spørgsmål, nummer 1, at det var rigtigt nok. Jeg får også lidt feedback til, hvordan man kan stille op. Og jeg kan se, at det andet spørgsmål faktisk også er rigtigt. De er begge to grønne. Hvis der havde været nogle forkerte svar, så havde der været noget rødt imellem. Og jeg kan se responsen på andet spørgsmål her. Jeg kan også få lov til at gentage quizzen. Hvis nu det ikke var gået helt så godt, så kan jeg gentage quizzen og gøre det bedre. Jeg kan se, at quizzen er bestået, og så er jeg færdig med den quiz. Jeg kan altid komme tilbage til oversigten over det enkelte forløb, og tilbage til oversigten over forløb her. Og jeg kan faktisk også komme hen til forsiden af Edcom, hvor jeg har en hurtig tilgang til, hvad jeg nu lige var i gang med. Jeg var senest i gang med modul 3 geometri i rummet eller i holdet Flex Matematik C. Det kan også være, at det ser ud som om, jeg har været i gang med faglab matematik også. Og man kan altså godt være i gang i flere hold på en gang. Ja, det var lidt hurtigt om Edcom, og jeg håber, at du føler dig rustet til at arbejde med matematikken gennem Edcom.